Hej, velkommen her hos The Dreaminators Journal. I dag sidder jeg ude i mit lille drivhus. Så jeg håber ikke lyset det er for skarpt, men det er jo simpelthen det er jo helt fantastisk her søndag den 27. februar er det. Det er næsten den sidste vinterdag. På tirsdag starter foråret. Og det er bare dejligt. Så jeg synes det skulle nydes, og jeg vil sætte mig herud i vores lille sædeplads her udenfor. Jeg sidder lige og nyder det hele og strikker lidt. Ja. Velkommen til. Her den næste stykke tid, så vil jeg lige fortælle lidt om... Allerførst vil jeg sige, at jeg hedder Ellen Katrine Bisgaard. Jeg hedder Ellen Katrine inde på Ravelry, og The Dreaminators Journal, det er her på YouTube, og The Dreaminator, det er på Instagram. Og så har jeg også en profil på Instagram, der hedder Dreaminitbag, hvor jeg, når jeg syr nogle projektposer, så lægger jeg dem derind. Så det er vist sådan lige det formelle omkring de sociale medier, hvis man kan sige det sådan. Ja, jeg vil snakke om mit strik og lidt om, hvad jeg har lavet, siden jeg podcastede sidst. Ja, på strikke- og garnfronten. Så velkommen til. Jeg er super glad for at se, at der er kommet mange nye til, og det er jo klart, det her det er mit tredje afsnit, hvor jeg podcaster alene, hvor det ikke er med en strikkepause sammen med Jeanette, som podcaster på The Woolly Gardener. Og vi mødes også som en strikkepause, når vi er til sidder sammen og podcaster, eller strikker og snakker. Så ja, skal vi gå i gang? Hvad har jeg lavet siden jeg podcastede lige i de allersidste dage i januar? Ja, jeg sidder, hvis jeg lige skal kigge herover. Jeg er blevet færdig med de her restesokker, scrappy socks, som var lavet af en hel del forskellige rester. Og hvor jeg bare har delt nøglerne. Og jeg tror, jeg snakkede noget om dem sidste gang herinde. Og nu har de fået hæl i, og er blevet vasket og er klar til brug. Og de er super hyggelige. Så. Og de er så kommet på de her sokkeblokker fra... Jeg kan faktisk ikke engang huske, hvad... Jeg har købt dem ved Rito, mener jeg. Og jeg synes, jeg købte dem til min skostørrelse, men de er altså for små. Så jeg skulle nok have taget dem lidt større. Jeg har jo nogle andre sokkeblokker i træ. Det er de her. Og de passer altså meget bedre til de sokker, som jeg bruger. Men jeg synes, lakeringen på de her holder ikke særlig godt. Så kan jeg selvfølgelig bare lakere den om. Men altså, hvis jeg putter både sokker på dem her, så bliver træet helt ru og hænger i mine strømper. Så det er ikke så godt. Så dem her, de befinder sig lige nu på den her plastikmodel her. Jeg har faktisk længe gået og tænkt, at jeg gerne vil have nogle sokkeblokker som sådan en stoltråds en. Altså ligesom der er nogen, der laver en bøjle, og det har jeg også forsøgt. Men jeg kan simpelthen ikke få den formen til at være helt rigtig sådan, at de spænder strømperne rigtigt ud. Så en gang, og det skal ikke være sådan nogle masse mærkelige farver og sådan noget. Det skal være bare sådan en helt grå bøjleting. Altså ligesom man kan købe i Pearl Soho eller Loop London eller sådan et eller andet sted i udlandet. Der skal måske bare til lommerne og bestille en, eller ønske mig en i fødselsdagsgave på et tidspunkt. Så jeg er blevet færdig med de her scrappy socks. Og til det så vil jeg faktisk lige tilføje, at her, jeg tror det er den 5. marts, der inde på Instagram, der starter der en sådan en restesokkestrik sammen. Noget der hedder Easy Peasy Scrappy Sock kald. Jeg skal nok lige prøve at skrive i noterne hernede. Nedenunder der, når man trykker på pilen ned, så skriver jeg, hvad jeg har talt om. Og så skal jeg nok lige skrive linket til den her samstrik ind på Instagram. Fordi det kunne jo være rigtig sjovt, hvis vi var nogle flere. Jeg skal i hvert fald strikke nogle flere restesokker, fordi jeg synes, det er sjovt at lege med farverne på den måde.
Så ja, de er blevet færdige. Jeg kan lige prøve at se her. Jeg skriver jo op i min bog her, hvor lang tid jeg er om at lave ting. Og jeg kan se, at jeg startede den 14. januar, og de strikkede fra tåen og op, og to på én gang. Og så er de slut. Jeg er blevet færdig med dem den 3. januar, så det var lige efter, jeg podcastede sidst. Og så vejede de 58 gram. Så det, ja, det er rigtig fint. Ja. Nu sad jeg og flagrede med de her. Jeg ved ikke, om I kan huske det sidste, eller forrige år, eller hvornår det var. Det er i hvert fald længe siden. For 3 år siden, der strikkede jeg et par strømper med det her mønster på. Og så tror jeg, sidste år gik jeg i gang med dem her, som jeg kaldte hyldebærsuppesokker. Og de er altså blevet færdige, strikket og syet enderne syet ind og sådan noget, og vasket også. Og så har jeg til gode at få skrevet alle noter ned og skrevet rent, sådan at jeg har tænkt mig, at der skulle komme en opskrift. Så det er et mål her i 2022 at få opskriften færdig. Ja. Som I kan se, hvis I kan se det, så er der den her, den har en hæl, der er lidt anderledes i farven, altså samme farve som ribben. Og den her, der er det bare den samme farve garn, der er hele vejen igennem. Så det kan man jo gøre, som man har lyst til. Og man kan også vælge den hæl, man har lyst til. Altså det jeg synes, der er det vigtige i den her, det er den der orange maske, der løber op her. Og så er det selve mønstret, sådan med de små huller. Så ja, det er mine hyldebærsuppestrømper. Så det er sådan ligesom... Det var det, jeg har gjort færdig siden sidst. Og så tænker jeg jo nok, du har da også noget på rundt om halsen. Og det var jo mit Helsinki-sjal, hvor jeg sidst talte om, at jeg gerne ville lave en iCord-kant. Eller jeg overvejede at lave en iCord-kant her på. Og det sprang jeg fra igen. Den travlede jeg op og bruger det, som det er. Og blevet rigtig, rigtig godt tilfreds med det. Ja. Jeg synes, det har en dejlig størrelse. Og kanten er fin. Og den her, den giver noget friskhed, den her lyse. Så det kan jeg rigtig godt lide. Så det er rart nok med sådan et lidt lille tørklæde her. Hvor der kan være koldt, og man lige kan lune sig lidt i nakken. Så. Og det andet potwear, jeg har på, det er en trøje, jeg strikkede sommeren 19, tror jeg det var. Hvor Little Yellow Knit House, Anne-Sophie, som... jo er gået sammen med Rebecca fra Bibba Crea om at podcast sammen på noget, der hedder Vesterhavsstrik. Hun havde designet den her cobblestone sweater, altså sådan noget brostens sweater, og den strikkede jeg som en teststrik. Jeg tror bare ikke, hun har fået den udgivet, men jeg har været super glad for den, og er det stadigvæk. Den er sådan lidt let. En let, men dejlig varm sweater. Og det er sådan en sweater, jeg bare tager på, når jeg går og hygger herhjemme eller på arbejde, hvis det er en dag, hvor jeg bare har lyst til sådan noget tøj, der er lidt løsere. Så det kan jo sagtens ske. Ja. Men, jeg har lige spolet tilbage til starten af februar. Hvad skete der ellers der? Jo, den første søndag i februar, der var der sådan noget strikkefestival nede i Brande på Remisen, og det havde jeg aldrig været med til før. Men der tog min sokkebande veninder, som jeg strikker sammen med på skærm hver onsdag, vi tog derned og gjorde en heldags tur ud af det. Stod op og kørte hjemmefra kl. 8 om morgenen, og var dernede kort tid efter de åbnede, og kørte hjem sidst på eftermiddagen, og det var super hyggeligt.
Det var faktisk også rigtig hyggeligt, fordi der var vi traf Dorte fra et kig i strikkekurven. Hun sad og snakkede med hende, og ja, der var nogle andre, der sådan lige hilste på, og det var super hyggeligt, at nogle af jer, som ser med os, at I lige kommer og siger hej. Det synes jeg var rigtig dejligt. Altså, nogle gange så kan det jo være svært at lige vide. Det er rigtig godt, hvis I siger, hvad I hedder, fordi så kan jeg jo genkende. Jeg kan genkende folk fra kommentarerne. Så det sætter jeg stor pris på. Det, hvis der er nogen, der siger hej, og man står bare og tænker, hvor kender jeg dig fra? Så kan det godt være lidt akavet. Men det er lækkert, at folk lige at I siger, hvem I er. Det, ja, jeg kan også bare spørge. Så det gør jeg. Ja. Nå. Men jamen altså, der var rigtig mange ting at kigge på dernede. Og det var ikke fordi jeg skulle ud og købe det helt store. Men jeg gik og kiggede lidt efter noget mohair, og det kan jeg lige vise jer her lidt senere for at vise, hvad jeg har anskaffet mig lidt nyt her. Ja, faktisk siden nytår, og så også lidt dernede i Brande, men og så kom jeg også til at købe en lille strikketaske dernede, sådan en lille pose og en lille pung, men ikke det hvile. Så det får jeg se her undervejs. Men dejligt at komme ud igen, og det var en god dag. Ja, da vi var dernede, vi kunne sidde ved nogle borde. Midt i det hele, og i ro og mag, og der var boder ude rundt om og sådan noget. Og der havde jeg tænkt, der sad jeg strikket på en sok. I kan se her. Det skulle helst være noget relativt simpelt. Og det er jo sådan en sok, hvor at den er startet fra tåen af. Og bare lige op, og så slutter af med rib. Og så er det, jeg går ind og samler masker op her, og så strikker jeg den her bundehæl, som reelt bare er det, der svarer til en tå. Så man kan egentlig, man kan næsten, nu den her lidt rund, men det er simpelthen fordi det garn, jeg har brugt til tæerne at slå med, det er lidt tykkere end det garn, der kommer hernede. Men det er jo lige meget, jeg tænker bare, at den bliver rigtig god fodformet. Så, men her er jeg. Her i hvert fald, sådan som min hæl ser ud, når det er sådan en afterfort hele bundehæl. Ja. Den måde, jeg har lært at lave de her hæle på, det er ved at kigge ind på YouTube og kigge på, jamen, hvordan der er mange anvisninger til den slags. Så det er jo noget med at samle op i den ene side og den anden side, altså for neden og for oven, og så strikke rundt med enten Magic Loop eller strømpepinden eller de her flexpinden her. Så ja, og så lukke af ude. Herude, det gør man med sådan en kitchen og stitch, hvor man ligesom syr en aflukning. Så, men altså den her, den skal jo selvfølgelig også have en hæl. Så det kommer på et tidspunkt, når jeg ligesom får lyst til det. Og det bor hernede, og der er faktisk... Så den her lille punkt, det var den, jeg købte på en eller anden en lille stand dernede i Brande. Jeg kunne simpelthen ikke stå for den, fordi det stof her, det er fra en gammel du, hvor der står Tasmanien, og hun havde også, hvor det var brugt i en pose, de var ikke særlig dyre. Altså den her med lynlåsen, den kostede 25 kr, og den er med for i og alt muligt, og det altså jeg synes det er svært at sy noget med lynlås i. Det er også derfor at mine tasker ikke har det, når jeg har ret mange af dem. Og den her, det var med sådan en snørelukke. Ja. Og der står Australien her, så det er jo en gammel hørdu, der har været en souvenir fra en tur ud i verden. Og det var måske lidt det, at jeg faldt for. Altså både det var høre, og det er et lækkert materiale, også når det er blevet gammelt og slidt og brugt. Og farverne var forårsagtige, og det der med, det var sådan lidt rejse ud i verden. Og det er måske det her corona, der har gjort, at jeg drømmer lidt om det. Så det var, hvad jeg fik med mig hjem af sådan noget dernede fra. Ud over det, så
talte jeg dernede med Finn, som er Susanne Østergaard, som har Susse Spindehjørne. Hendes mand, han laver sådan nogle trædrejede ting dernede. Og jeg havde sat mig for, at jeg ville gerne have... Jeg skulle snakke med en sådan en trædrejer om noget. Og det er fordi, at jeg inden forskellige steder på YouTube har set sådan nogle stoppeplader, kalder jeg det på engelsk, mending disk eller darning disk. Altså sådan nogle underlag, som man kan bruge, når man skal reparere sit tøj. Altså hvis man nu, som jeg gør, slider hul på indersiden af mine coverbukser, altså inde på inderlårene, så bliver der jo et hul. Og så synes jeg bare, det er bøvlet at sidde med de der bukseben inde i symaskinen. Og så synes jeg også, at det kunne være sjovt at kunne lappe det med nogle forskellige farver eller lave noget, som der er nogen. Og så kan man kan også få andre redskaber til det og sådan noget. Men jeg havde ikke set i Danmark, at man kunne købe sådan en træting. Så det snakkede jeg med Finn om han kunne prøve at lave en. Altså med sådan en stor flade, som er den her, den er 11 cm i diameter. Så det vil sige, at den giver en rigtig god overflade til at lægge på bordet og til at sidde og sy ned på. Og der gik en uge, så havde han lavet sådan en prøve til mig, og den har jeg købt af ham. Og det fungerer rigtig godt. Jeg har lappet et enkelt par gamle bukser, og nu er det jo ikke fordi det der med at sidde og lappe, det er det, jeg sådan har mest tid til, men jeg synes, det er ret hyggeligt. Så jeg tror, han er gået i gang med at sælge dem. Jeg har i hvert fald købt nogle flere. Jeg har fået en lille smule rabat, og det er jeg rigtig glad for. Men så har han også doneret to her til podcasten. Og Susse, som jo er hans kone, som laver garn i Susse Spindehjørne, hun har også doneret garn. Eller hun har doneret garn til podcasten. Og det er jo simpelthen sådan nogle lækre forårsfarver her. Det garn, hun har sendt til mig, det hedder... Nu skal vi se her. Der er 100 gram, 320 meter, og det er en SW Merino DK weight. Og så er der så den her, som er også en gave fra Finn. Og synes jeg, så der, jeg laver simpelthen en giveaway på sådan et sæt her, og så har jeg puttet det ned i en her. Godt nok med lynlås, fordi det er en af dem, jeg har lavet på et tidspunkt. Jeg synes, det her det er sådan forårsagtigt, så der er posen skulle også have lidt lys forårsfarver. Så der bliver en giveaway på det. Og det bliver noget med, at jeg, der kommenterer herunder, der trækker jeg lod om den her pakke i næste podcast. Og det håber jeg, det bliver sådan ja, inden påske eller sådan et eller andet, fordi jeg synes, der er lidt påske over det her. Så... Og Susse, hun sendte også sådan noget fint. Det her, det er jo virkelig, så er vi ude i forår, grønt garn. Og det er også en 100% SW Merino. Super washbehandlet, det betyder ikke. Maskinvask på uldprogram, og det skal strikkes på pin 3,5-4,5, og det er igen 320 meter. Rigtig, altså faktisk rigtig lækker blødt. Og der er også en, der er også sådan en her med. Undskyld, jeg skræller. Se, ja. Altså det man gør, som jeg viste her, det er jo, at man sætter stoffet her, og så sætter man elastik om, og så sidder det bare fast. Så det er rigtig, altså det er nemt, når man går i gang med det. Ja. Det er nede i sådan en lille håndtaske ting-agtig her. Jeg sidder herude i vores drivhus, så jeg kan se, der kommer lidt... ja, det har jeg sagt, men der er lidt nuller herovre ved siden af, så det kommer lige... Jeg skal nok nuller det af, inden jeg sender det sted. Nå, men jeg sad sådan og tænkte, jamen, hvad er det? Hvad vil man kunne lave med det garn, der er i de her to giveaways? Altså, det er igen fra kommentar nede under det her afsnit, så jeg kommer til at trække det. Hvad kan man egentlig lave af 320 meter? Og så sad jeg inde på Ravelry og ledte efter, hvad man ville kunne lave. For eksempel et sjal, som det her.
plywood, yarn, free pattern, et welded scarf eller garter and eyelets. Jeg skal nok lige sende, lave link til den også her nedenunder. Og så printer jeg faktisk det ud og lægger sammen med hver pakke, fordi så tænker jeg, at jamen, altså, så er man jo klar til lige at lave sig et forsjal i enten de lyse farver eller den helt græsgrønne, meget melerede, lækre farve her. Ja, det synes jeg er til at blive godt humør af. Så det, tak Susse og Finn, fordi I har lyst til at springe på og lave, at Finn han havde lyst til at udvikle de her. Og jeg er ret sikker på, at det her med at reparere sit tøj og sådan noget, det er kommet for at blive. Jeg kan se, der bliver udgivet bøger omkring det her for tiden og sådan noget. Så det passer meget godt ind i hele vores tid, hvor man skal være mere bæredygtig omkring at bruge vores ting noget længere tid og sådan noget. Så det er super. Ja. Ja, men altså, det var ikke ret meget strik, jeg lige fik snakket om der. Sidste gang, der viste jeg jo en masse gamle projekter, som jeg var startet med tidligere, som jeg havde sådan tænkt, det kunne være gode projekter at gå i gang med til, altså under den her være topberedt, som Henriette og Dorte, Henriette fra Strik og Slud og Dorte fra Lige en omgang mere, de har sat i verden her, som har kørt her i februar og slutter i ved udgangen af maj. Og jeg havde jo gravet i bunkerne for at finde nogle projekter, som kunne høre til det. Og et af de gamle projekter, jeg fandt frem, det var den her Still Light Tunic. Der var jeg havde jo lavet ærmer på den. Det var færdigt. Der hvor jeg var kommet til, det var her nede ved det var her et sted, hvor jeg var i gang med at lave udtagninger her til hvad hedder de lommerne. Og ja. Og så her nede under lommerne, der skal der så strikkes rundt og rundt og rundt 26 cm. Jeg har lige målt. Jeg har lavet 20 cm. Det der er med det her, det er at det garn her. Jeg ved ikke om I kan se det, men det er jo super tyndt. Og modellen her er strikket på en pin 3. Så jeg har faktisk ikke strikket på andet end det her hele februar. Og det er jo altså ikke, jeg har nok strikket herop fra og så herned. Og det er jo altså ikke imponerende, hvor meget det er. Og det er fordi pin 3, det fylder ikke ret meget. Altså hvis man nu tænker sig, at en pin 3 maske. Jeg forestiller mig, at der skal være to masker ved siden af hinanden, og to masker i højden, for at svare til en maske på pin 6. Jeg ved ikke, om det er rigtigt. Det er bare inde i mit hoved. Så man skal strikke fire masker, hver gang man strikker en maske på pin 6. Jeg synes bare, det går langsomt. Men det bliver et lækkert, let stof, og jeg kan godt lide den her lyseblå farve. Og det kunne jeg også, da jeg slog op til den her model. Og det har været inde at tjekke. Det var faktisk den 7. marts 2016. Så jeg har ligesom et mål om at skulle nå de her 6 cm inden den 7. marts her i år. Og så er der jo så lommerne tilbage og få lavet dem indvendigt og sådan noget. Det har også, jeg har været meget standhaftig her i løbet af februar med kun at strikke på det her. Men det er ikke det, der har sådan trukket helt vildt i mig. Og så kan man jo så nok tænke, jamen skulle jeg så ikke bare have travlet det hele op? Jeg synes bare, der er strikket så mange masker i den, så jeg kunne egentlig også godt tænke mig at få den færdig. Jeg ved ikke, om jeg sagde, modellen er den, der hedder Still Light Tunic. Her kan man se, hvordan lommerne ser ud. Ja. Modellen er sådan her. Sådan lidt lang tunika-agtig. Der. Det er Vera Velimäki. Vera Velimäki. Velimäki, ja. Som har designet den.
hun er finde. Og ja, den skal selvfølgelig være færdig. Altså, ærmerne har en rigtig fin længde på mine arme, og jeg tænker også, at det her tunic-størrelse, altså til nogle... Jeg kommer nok til at have dem på ud over nogle bukser. Jeg ved ikke, om jeg kommer til at gå med... Altså, den kommer ned, lige ned over lårene, så jeg synes, det måske bliver lidt for kort bare til leggings. Så den skal selvfølgelig være færdig. Men det er et rigtig lækkert, let projekt. Ja. Som jo så godt nok er lidt tid undervejs, og også kræver lidt selvdisciplin, fordi at så sjovt synes jeg heller ikke, det er bare så rundt og rundt og rundt på punkt 3. Det må jeg nok indrømme. Det har været... ja, det... Jeg har... så har jeg lavet andre ting her i løbet af februar. Jeg har faktisk fået lidt gang i min symaskine igen, fordi der var jo vinterferie. Og... Det er en uge siden vinterferien sluttede, og hele det meste af 2021, der fik jeg ikke syet ret meget, fordi at jeg havde travlt med nogle familiære ting, og det var nemmere at bare sætte sig med strikketøjet, når man lige havde 10 minutter i overskud eller et eller andet, og mit hoved kunne måske ikke lige rumme. Altså når man skal sidde og sy, så er det rart nok, at man kan ligesom tage nogle flere tasker ad gangen, og det er sådan lidt, at man har en lidt længere tid til at arbejde med det. Så, men jeg havde klippet en masse ting. Jeg kan se, at jeg tror, at når jeg sidder og bevæger mig herude i drivhuset, det står på hjul. Og så jeg tror, kameraet faktisk godt kan finde på at ryste lidt. Så det må I undskylde. Jeg håber ikke, at det går alt for tydeligt igennem til jer. Og så håber jeg også, at det faktisk optager, fordi i dag har jeg vendt min telefon om, så jeg sidder og kigger ind i bagsiden, så jeg kan faktisk ikke helt se, hvad der kommer på, så jeg krydser simpelthen fingre for, at det bliver godt. Og jeg kommer nok ikke til at sidde og redigere i det, fordi at så meget tid har jeg ikke her. Det er søndag hen på eftermiddagen, og lige om lidt, så skal Pernille køres på efterskole, og inden der skal vi have aftensmad og sådan nogle ting. Så den kommende uge, der skal jeg et par dage til København med mit arbejde. Der er overnatning derover, og ja, der er det hele sådan, skal ligesom gå op i en højere enhed. Så I får det her afsnit uredigeret, og det tænker jeg, det er også fint nok. Nå, ja, jeg var kommet fra det her med syg. Jeg er kommet i gang med nogle tasker, som jeg havde klippet til sidste år. Og det er jo altså sådan de store, som svarer til følgesvend i størrelsen. Eller nogle, der er lidt mindre, som der kan være et sjælsprojekt eller sukker i. Der er noget mere stort her. Og sådan den her, som er ret lækker faktisk, som jeg egentlig er rimelig stolt af. Der er lommer i dem alle sammen, skal jeg sige. Og så er der også de her lukke... anorak-lukke ting, fordi det kan jeg godt lide, at det er sådan en, man kan lukke i. Og jeg laver altså også det her håndtag på dem alle sammen, sådan at man kan lige gå med dem om håndledet og nemt tage det med. Nå, den her, den er altså kviltet, og det synes jeg, det var lidt sjovt at prøve. Og jeg forsøger at... Altså jeg putter ikke, fliseline i for at stive dem af, men jeg forsøger at lave dem sådan, at inderstoffet bliver noget lidt stivere, sådan at de kan stå nogenlunde selv. Ja, jeg ved ikke, om I kan fornemme det sådan. Selvfølgelig kan de klappe sammen og puttes ned i ens taske og sådan noget. Men altså, alt det stof, jeg syr af, det er jo, fordi jeg igennem mange år har samlet på vintage stof, gamle dynebetræk, retrostof, børnesengetøj, ja, mange forskellige ting. Og jeg synes det er sjovt at lege med farverne og stofferne sammen og få noget unikt ud af at sidde og bruge de her gamle ting. Altså egentlig lidt den der tanke, der er i patchwork, det der med, at man bruger noget gammelt til at få noget fint nyt ud af det. Det kan jeg rigtig godt lide. Og så synes jeg jo også, det er sjovt at lege med farverne og stofferne sammen. Og så ved jeg godt, at vi alle sammen er forskellige med hensyn til
til hvad for nogle farver vi godt kan lide sammen, og nogle er til dus og de støvede farver, og andre kan godt lide noget, altså noget mere, lidt mere pangfarver og de klare farver, og det er, der er vi faktisk ret forskellige i smag og hvad vi kan holde ud at se på med vores øjne og sådan noget. Altså noget som jeg synes er trækker energi ud af mig, det kan andre synes, at det er dejligt roligt at kigge på og sådan noget. Og omvendt, hvis der er noget, der er for sprælsk og total neon regnbue og sådan noget, altså det er rodet, og det kan give folk uro ind i hovedet. Og ja, så er det jo rart, at man kan hive noget forskelligt stof ud af reolen og sætte noget sammen, og det bliver selvfølgelig til nogle farver, som jeg synes passer sammen. Og hvis man ikke er til dem, jamen så er der jo vildt mange andre, der også laver tasker ude i markedet. Og ja, og det, så der er sikkert noget for alle. Ja, jeg syede en til, hvad hedder det, Henriette og Dorte. De havde jo sådan en live på Instagram her fredag aften, og det var vildt morsomt og sjovt at være med til, og jeg blev i super godt humør, efter jeg havde haft en lang arbejdsuge. Så gik de live klokken 7, og de havde spurgt, om jeg ville være sekretær, kaldte mig for Miss Moneypenny, fordi jeg skulle sidde og holde øje med kommentarsporet, for der, når de lavede noget quiz. Og det er jo egentlig det der med, hvor forskellige hastigheder vi har på, hvornår man ser billedet og ser tekst og sådan noget, det er jo rigtig svært. Og det bliver totalt retfærdigt, men altså det sådan er det jo, at og jeg tror, der var i hvert fald mange, der synes det var sjovt at være med og hygge sig, og jeg modede mig, og jeg kunne mærke næste morgen, at jeg havde god energi i kroppen af at have været med til at lave noget sjov her fredag aften. Så og der havde jeg så syet en taske som præmie til det. Og så har jeg også lavet et par stykker, som skal over til Pia 50 Fabulous. Ja, i forbindelse med hendes, hun laver sådan en knitterton, altså sådan en maraton-strikke-event den sidste weekend i marts. Og hvordan hun gør det, har jeg ikke styr på, men jeg synes det er fedt, at der er nogen, der laver noget, der er lidt anderledes. Så det vil jeg gerne sende et par tasker efter, hun kunne give væk i hendes i løbet af de der 24 timer, så der kommer et par tasker med. Og så Jaffe Laf, hun har jo også forskellige giveaways, så der kommer en eller anden taske sammen med noget garn her, jeg tror i april. Og Strikkeinspiration, de laver også noget med noget quiz, og der har jeg også lovet at donere noget der. Så hvis ikke jeg har haft gang i symaskinen indtil nu, så er der i hvert fald anledning til at få fingrene ud og komme videre. Ja, og det er faktisk meget godt, det kan jeg mærke, at når jeg først lige får sat mig, så synes jeg, det er sjovt. Så det håber jeg, at min syge mojo ork, den kommer og banker mig lidt på skulderen og siger, Ellen, gå ind til symaskinen. Det hjælper, når der er ryddet op inde på sybordet, og det er til at komme til, og det kan være hyggeligt at sætte sig ned. Så det glæder mig faktisk til at komme til at prioritere noget mere her i løbet af det kommende år. Ja. No. Men ja, fordi at den her Still Light Tunic, den er på pin 3, så gik det jo altså ikke værre eller bedre end at jeg blev lukket til at starte på noget andet. Og det var slet ikke planen. Det var det ikke. Men jeg fik en pakkepost i den her fine, rigtig fine, det her fine net. Jeg fik en pakke fra Dorte fra lige en omgang mere, fordi at vi er blevet enige om, at vi skulle lave garnpåskeæg til hinanden, og det er jo ikke påske endnu, men altså vi lavede lige en bytter med tasken og garn og sådan noget, og så havde Dorte lavet den her æske til mig, og så kan I jo nok se, puha, der er jo meget mere end 10 æg her i. Ja, men det er fordi jeg var simpelthen, altså prøv lige at se, min skønne påskeæg, de føder ikke. Og det er jo af garn, som Dorte hun havde i overskud og havde brugt noget af selv. Så det er jo bare, og det samme havde jeg jo lavet til hende. Så det er bare rigtig fedt. Nå, men hvem kan, ja hvad er det her?
det her. Det er fordi, jeg har været i gang med at prøve at lave, bruge den her som nystepind. Ja, når man laver sådan nogle æg, så er det jo meget rart at kunne nyste dem op i sådan nogle fine nøgler. Og det gør man, det kan man på sådan en lækker nystepind her, altså sådan en viklepind. Dem har Finn fra Susse Spindejørn, dem laver han altså også. Det er ikke der, jeg har købt min. Jeg har købt min ved Rigdit. Og det er ikke reklame, fordi... jo, det er det jo sikkert, men jeg har ikke fået noget rabat eller noget, så hun ved i hvert fald ikke, at jeg reklamerer for det. Men Finn, han laver dem også, og der får jeg heller ikke... det er reklame, fordi jeg har fået lidt rabat på de der darning discs, eller de der stoppeplader, men ja, det er så. Nå, men altså, I ved jo, jeg er vild med sådan nogle restenøgler her, og ja, jeg kunne altså ikke lade være med at begynde at gå i gang med at slå op med dem. Det var faktisk, fordi jeg så Dorte, hun snakkede om, at den, den bluse fra Filcolana, der hedder Kastellet. Det er jo en kortærmet bluse, og den kunne passe lige til at være topberedt. Og at den, hun fortalte i sin podcast sidst, og det havde jeg ikke tænkt over, at den var strikket i Arveta og en tråd Filcolana, eller tråd Tilia, altså mohair. Så tænkte jeg, jamen alle de her nøgler her, det er jo sokkegarns tykkelse fingering, og så har jeg da. Hvem har ikke noget mohair liggende? Jeg havde på et tidspunkt købt det her silk mohair, som er fra noget, der hedder Katja, made in Italy. Ikke silk mohair, mohair. Jo, 70% mohair, 30% silke. Så det er silk mohair, og det er købt i Panduro Hobby. Og det er okay blødt. Det er ikke sådan, det stikker. Ja, så slår jeg op. Jeg slog op til en Kastellet. Prøv lige at se her. Bliver det ikke lækkert? Ja. Og det... Altså, jeg har set scrappy striber, og det er ikke, fordi der er noget galt med den. Man kunne jo også lave Kastellet i striber. Og det er så på pind 4. Og den her, jeg startede, i dag er det søndag, jeg tror fredag eller torsdag aften med at slå op i halsen. Og det er altså ret, ja, prøv at se, der sker ligesom lidt mere, når det er på pind 4 og med mohair og tykkere tråd og sådan noget. Så ja, jeg er blevet lukket i fordærv. Jeg er gået i gang med noget nyt, som jeg slet ikke havde tænkt mig, at jeg skulle lave. Men altså, jeg har da tænkt på Kastellet flere gange før, og jeg synes, det er en super fin model. Og så er det, jeg tænker ikke, det bliver en sommerbluse, fordi at stoffet er ret varmt. Så jeg er lidt spændt på, om jeg vil lave det som en kort ærme. Det finder jeg ud af, når jeg når længere frem. Så ja. Ja, det er faktisk, jeg er snart ved afslutningen af første nøgle mohair. Så det bliver. Jeg har et par nøgler af det her strømpegarn i den her sandfarve, som jeg havde tænkt mig ribben og krop. Altså der under striberne, så bliver der en ensfarvet krop. Det er der i hvert fald i opskriften. Eller ikke ensfarvet. I opskriften er hele trøjen ensfarvet. Men jeg tænkte, kroppen kunne være ensfarvet, ribberne i samme farve, og så kunne striberne deroppe i bærstykket være de her restenøgler. Indtil videre, så de resten, jeg har brugt, de er altså på 10 gram, og jeg har ikke brugt dem helt endnu. Så hvis man har 10 gram, så er det rene til en strip i starten. Ja, det ser jeg til, hvor langt jeg kan nå der. Så der er jo godt nok lige, der er jo lige kommet til at gå i gang med noget nyt. Det må jeg sige. Så det, jeg har på pindene lige nu, det er den der lyseblå tunika og de der striber der i Kastellet, og så en sok, der er ved at mangle en hæl. Og så var det jo så, at jeg sagde, at dernede brændte, der havde jeg også købt noget andet. Så prøver jeg at se her. Jeg har været ude og lede efter nogle her. Og det fandt jeg hos Møllers Uld. De havde sådan en,
en restekasse, hvis man kan kalde det det. Det her er lækkert. Der er 50 gram i deres mohair, silkmohair. Og det er jo håndfarvet, den her med håndfarvet med lyng. Ja. Og den her er håndfarvet med indigo. De farver jo deres garner med plantefarve. Og så tænker du nok, jamen, hvad er det? Hvorfor har hun købt det her? Har hun nogle planer? Ja, det har jeg faktisk. I januar var jeg nede i Uldfisken hernede i Randers, som er en lokal garnbutik. Ikke fordi jeg handler der så tit, fordi jeg har jo et rigtig godt garnlager efter mange års impulskøb op fra garnudsalg og andre steder. Og når jeg er med ved Webstrikkernes strikkefestival, så plejer der at være borde fyldt med garn, som de andre gerne vil af med. Så er der altid ting, der lokker. Ja. Så jeg har ikke så meget behov for at smutte ned i en lokal garnforretning. Det kunne ellers være hyggeligt, men jeg havde fået et gavekort derned til. Og der så Filcolana her i efter nytår udgav deres nye opskrifter. Der tænkte jeg, det her gavekort, jeg har hele tiden tænkt, det skal bruges til noget helt særligt, fordi det er et gavekort, jeg har fået af mine kollegaer i anledning af, at jeg inde på mit arbejde havde 15 års jubilæum. Og her 1. marts er det altså 18 år siden, jeg blev ansat, men gavekortet fik jeg sidste år, fordi der har været alt muligt, der har gjort, at det der jubilæum, det ikke lige blev markeret og sådan noget. Der var også noget med corona og lidt af det. Ja. Men gavekortet, nu skulle det bruges, og det skulle bruges til noget helt specielt. Og der har jeg tænkt mig, at jeg skal strikke den her cardigan. Fordi jeg synes, den er noget helt særligt. Det der med, at der i ærmerne er mohair, og så det her tykke garn. Peruvian. Altså, den er strikket op i Peruvian i kroppen, og der har jeg valgt den her brune. Sådan en lidt, ja, lidt rosa brun, kan man måske godt sige. Og så skal der være striber i nogle andre af de her farver. De her, altså den brune i kroppen, og så de andre i striber. Og så lod jeg være med at købe mohair dernede, fordi jeg tænkte, altså jeg har jo nogle mohair nøgler, enkelt nøgler liggende, og nogle rester og sådan noget. Så jeg ville godt lige finde ud af, hvad det skulle være. Og samtidig så var jeg også på udkig nede i Brande, efter noget mohair, som kunne bruges i de ærmer der. Ja. Jeg ved godt, det bliver noget bruget. Men det er jo også en cirkuskardigan. Og så har jeg også været lidt i tvivl om, jamen, kan jeg overhovedet med min kropsform, jeg har ikke særlig meget talje, kan jeg så bære sådan en tæt siddende cardigan? Men jeg tænker faktisk, at hvis jeg strikker den sådan, at den er lidt løs rundt om maven, så tror jeg faktisk godt, jeg kunne finde på at tage den på. Så det skal jeg prøve. Ja. Det bliver super spændende. Og så udover at være har købt det mohair der nede i Brande ved Møllersul, så har jeg været inde på Recraft appen og se hvad der var af andre forskellige enkeltnøgler mohair. Jeg ved ikke om jeg skal bruge den her, men den lys her skal i hvert fald med i projektet, og det er noget sand tynd silk mohair fra Sandvik. Så på et eller andet tidspunkt, så tager jeg hul på den. Lige da den udkom, der var jeg topberedt, topklar til at gå i gang med at strikke på den. Men Uldfisken havde ikke alt garnet hjemme på en gang. Og så det var ligesom i restordre, så jeg måtte vente lidt, og så kom jeg jo simpelthen til at gå i gang med nogle andre ting. Så, men ja. Der er, i opskriften er der den her krave på. Den ved jeg faktisk, den er jeg ikke helt sikker på, at jeg skal lave, fordi det tænker jeg,
at det måske bliver lidt for feminin til min stil. Altså, det ved jeg ikke rigtigt. Jeg er ikke så meget til flæser. Ja. Ja. Det er vist, hvad jeg har begået af strikke ting siden sidst. Ja. Jeg har købt opskrift fra Skeindinit. Hun har udgivet en cardigan med V-hals, som er strikket, hvor man skal klippe op hele vejen, også i V-halsen. Men med lige påsatte ærmer. Nogle lidt store og meget rummelige ærmer. Det ved jeg ikke, om jeg helt er så glad for. Men det der med en cardigan med V-hals, som skal strikkes rundt og så klippes op, det har jeg faktisk gået og kigget efter rigtig længe. Så det vil jeg, den opskrift har jeg købt. Den har jeg købt ind på Ravelry. Der ligger den og venter på, at jeg får kigget ind i mit skab, hvis noget garn, der passer til den. Så, ja. Nå, jeg tror, jeg vil slutte af her ud fra drivhuset. Jeg tror, jeg har siddet her i en time. Som sagt, så kan jeg ikke lige se tiden. Jeg håber, at det optager. Men hvis ikke det gør, så hører I i hvert fald ikke, at jeg snakker. Så skriv en kommentar hernede, og så når jeg, lige inden jeg kommer med et nyt afsnit, måske i slutningen af marts, det ved man ikke, så laver jeg en hvad hedder det, lodtrækning på garn og hvad hedder den, stoppeplade og de der små tasker. Lodtrækning, sådan at der er to vinder af det på de kommentarer, der er hernede. Og jeg synes, dem, I skal selvfølgelig abonnere. Det er jo gratis, så tag lige og tryk abonner. Jeg synes, jeg bliver super glad, hver gang jeg sidder og kigger på, at nu er der nogle flere, der har synes, det var de synes, det her det var værd at abonnere på. Så tak for det. Det gør mig bare glad. Og det gør det jo for os alle, os podcaster. Altså selvom jeg sidder i hvert fald og laver det her, fordi jeg gerne vil dele. Det er min oplevelse med garn og strik og min erfaring og dele ud af noget, jeg lærer og sådan noget. Men samtidig så er det jo også meget fedt, og der er nogen, der lige gider at skrive et eller andet eller stille spørgsmål, og man kan kommunikere lidt. Det er også det, der gør, at når man er ude på et eller andet strikkefestival eller strikkemesse eller sådan noget, så er det hyggeligt at snakke med folk. Ja, og apropos strikkemesser, så er der lige her i dag, så er der jo noget nede i Horsens. Det har jeg valgt ikke at tage med til, og der kommer også der er fiberfryd. Og det tror jeg faktisk heller ikke, jeg tager med til, fordi mine weekender er lidt, de bliver nemt brugt, så jeg forsøger at nøjes med at tage med til et arrangement om måneden, altså nogle strikketing. Og det er faktisk også rigeligt for mig. Det er selvfølgelig dejligt at komme ud og se nogle mennesker, og jeg vil også se noget lækkert garn og sådan noget. Men jeg har jo ikke behov for at købe det. Men jeg vil gerne gøre opmærksom på, at Anja Storkholm fra Aarhus, hun har den Instagram-profil, der hedder Freestyle Knitting. Hun laver et arrangement den 19. marts om aftenen i Aarhus i en kirke, tror jeg, eller sådan et eller andet, hvor at hun laver et arrangement, hvor overskuddet går til de hjemløse. Og der er både, jeg tror, der er noget lodtrækning, og der er forskellige indlæg og foredrag og musik og sådan noget. Så det vil jeg godt lige slæve et slag for, hvis man synes, at det kunne være fedt at bidrage til. Jamen, så prøv at kigge ind. Freestyle Knitting hedder det. Ja. Og så synes jeg da, at jeg også lige vil sige, at jeg har oplevet her de sidste par dage, hvor at Petit Knit, hun har skrevet, at hun alt salg, hun har i dag her, søndag den 26. Der donerer hun til hjælp til Ukraine. Og i går var det Knitting for Olive, der lavede sådan en donation på det salg, der var. Det har i hvert fald gjort, at jeg skyndte mig lige at købe noget begge steder, både opskrift og lidt garn og sådan lidt, fordi at, ikke fordi jeg manglede, men jeg synes, det kunne
ja, jeg vil gerne prøve Nicken for Olives garner, og de havde en opskrift, jeg gerne ville have, og hvad hedder hun, Petit Knit, der var også en opskrift, jeg godt kunne tænke mig at lave på et tidspunkt. Så det, så kunne jeg lige så godt støtte lidt der. Og så Lærke Berger, hun har jo også lavet noget gjort opmærksom på indsamling til Dansk Røde Kors, hvor at der er et mobile pay nummer, man bare kan overføre penge til. Og det synes jeg simpelthen, at der er, når nogen så store profiler, som strikkeprofiler, at de bruger deres platform og tale, altså de har talerør, Petit Knit har talerør til 600.000 følgere. Det er jo, jeg synes faktisk, det er rigtig fint, at man er opmærksom på, hvor mange man får i tale, når man har så mange følgere. Det må jeg sige. Og ja, vi sidder jo alle sammen og kigger på TV2 News og kan ikke forstå, hvad det egentlig er, der sker. Altså, ufatteligt, at nu er vi ved at være 2 år henne i coronapandemi, og den er måske klinget af her i Danmark, men der er jo rigtig mange andre steder, hvor den ikke er. Og så sker der lige sådan noget krig dernede i Ukraine. Jeg siger dernede, fordi at jeg tænker faktisk, jamen når man kører på ferie sydpå, så er det nedad, og så er det jo egentlig lidt mere til venstre. Så det er tæt på. Og Kiev, deres hovedstad, er større end København. Altså jeg kan slet ikke forestille mig, at nogen kommer og invaderer København på den måde. Men det er jo en by, ligesom det er et samfund, ligesom vores. Det er ikke et eller andet uland. Så det er meget tæt på. Ja. Josefine, hun har spurgt om, jamen, hvorfor gør de det? Det er der jo altså ikke rigtig nogen af os, der kan forklare. Så ja. Det er godt, at man kan give et lille bidrag til Dansk Røde Kors, som er dernede. Det sætter jeg pris på. Men altså, som Lærke Bakke også skriver, jamen, vi skal huske, at vi har et liv, og det, man behøver ikke at skamme sig over, man nyder det, man har. Bare vi er glade for og taknemmelige for, at vi er et godt sted. Ja. Så på den note, og med lidt forårsblomster, eller forårsblomster, vinterblomster er det. Forårsblomsterne skal jo først komme nu. Det her solskin, der har været her de sidste par dage, det har været vildt tiltrængt for mig. Jeg synes, jeg har gået med sådan en grå, et gråvejr for øjnene her det sidste stykke tid. Så ja, jeg har været ude i haven. Jeg har fået vabler og klemt min hånd i havelågen og tjørn ind i mine fingre og sådan noget. Så ja, og det er ret lækkert at gå lige og rydde lidt op på terrassen og ordne lidt herude. Det var også derfor, jeg synes, at det kunne være fedt at sidde herude i drivhuset, selvom at så varmt er der heller ikke. Ja, nu sidder jeg bare og sluder. Og det er simpelthen bare det. Jeg har ikke mere at sige i dag. Kan I have det rigtig godt? Vi ses igen. Og tak fordi I ser med.